Så er det blevet den første søndag i advent hos familien Juhl. Godmorgen. Hej, skat. Har du lige sådan noget tager en kunde eller sådan noget? Så er jeg jo ikke tid til at være i morgen. En lille glad familie. Det er faren Leon, moren Katja, lille Marie og babyen Dennis. Skal vi ikke finde julesang? Finde julesang? Det er simpelthen ikke tid til. Må Katja, hun ringer, skat. Hun synger ikke. Jeg kan også ringe lige nu. Jeg er virkelig travlt. Nå. Hej, mig med Sydmand, vi driver en påskevirksomhed, der hedder Easterfond. Kunne du ikke tænke dig at være rigtig god tilbud og være i forbud med din påskevirksomhed? Undskyld, jeg kan lige så tage tilbage senere. Undskyld, ja. Leon gør næsten altid, hvad mor Katja siger. Og det er jo også smart, når hun er styr på det hele. Det er også rigtigt, Leon. Hvad sker der? På loftet sidder næsten mand i jul. Han tænder lige nu, og jeg har spændinger i ryggen. Jeg har virkelig mange spændinger i min ryg. Hvorfor skal du op, Dennis, for helvede? Dennis. Nej, jeg har ikke tid lige nu. Jeg går en tur i skoven. Ja, det er godt, skat, som du hele tiden er en svælter. Ikke husk, ikke ud i skoven alene. Lidt længere ned. Ikke ud i skoven alene, ikke skat? Ej, hvad har du også lavet her? Marie synes godt nok, det er lidt irriterende, at hendes mor ikke hører efter, og julen skal handle om påskepynt, og babyen græder hele tiden. Hun har brug for at gå en tur alene, og de skal altså være i skolen. I en hule under jorden i selv samme skov, hvor de to nisser pikker ned pytteren. De to meget særlige nisser, de er nemlig julemandens beskyttere. Kutteren er ikke hjemme lige i øjeblikket, men pikkeren hygger sig gevaldigt alligevel. I det venstre hjørne af kutteren og pikkerens hule sner det altid, og det er det altid gjort. Hvis det en dag stopper med at sne, så betyder det altså, at julemanden er far, og det er godt, og så er der altså ingen jul. Det er stoppet med at sne, pikkeren. Jemmi? Ja. Jeg vil finde kusren. Kusren! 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 Jo. Julemanden er i fare. Nemlig! Det var dog forfærdeligt. Hvad sker der, når en nisse møder en lille pige? Er julemanden død? Hvorfor går nisserne på knæene? Og hvorfor sælger Katja og Leon påskepynt, når det er jul? Det finder vi nok ud af i næste afsnit. Se med for helvede.